Tag det nu. Ja. Au, lad nu være. Tag det nu, når jeg siger det. Jeg har taget det. Nej, det ligger lige her. Jeg har nogle shields og prøver vi røven på dig, Mads. Nå, jeg skal lige lave gruppe. Jeg arbejder Nej, jeg har... Nej. sådan bare ikke. Det har jeg ikke gjort. Nej, du har ikke. Så vil Jeg har invited jer alle sammen. Okay. Nej, skal vi lige være lidt søde på ham? Tænker os sammen. Rogers, bitch! Rogers! Ja, Kom nu! Kom nu! Øjeblik, han prøver at komme ind igennem den her dør. Mads! En dør for dig at komme ind i. Hej. Du er... Det er en hack. Kom til at blive dygtig. Skal vi... Altså, drenge, skal vi ikke logge ud og så til sniper? Du står der på det. Løb! Løb! Ej, lad det være. Ja, det er du ikke. Det ligger i en Nej, du skal også være totalt dybsteg. Sådan der. Fucking judo, Alex. Hvad laver I to? Og vi vil være på Asian Shit, så er det ligeglad. Hallo, inviter mig. Kommer en til, dreng. Stop. Jeg er ikke så Kommer en til. Philip, gå lige ind i rummet, mens du ikke er i det af klanen. Du vil invitere mig. Det er sgu ikke mig, Ars. Det er sgu ikke mig, der har ham. Det er Alexander. Godt, Mads. Så Philip, tag den. Jeg har bare ikke. Nej, nej. Philip! Er du dum eller sådan et eller andet, mand? Jeg har ikke taget din del. Nej, jeg har ikke. Mads, jeg skal nok hjælpe dig. Værsgo, Mads. Mads, du stille. Jeg skal nok lige hjælpe dig med det. Ja. Jeg bruger ikke bandage på dig en hel dag. Hvem er det, der ikke kan lide hinanden derovre? Fuck, bidt ud. Altså. Hyg jer! Hyg jer! Vi skal, Alex, vi skal lige... Nej, ikke lad nu. Hey, pas på, der er en bagved. Skyd mig Blazer. Det er mig, dude. Jeg skyder også med Bracer. Jamen, bagved. Ja, der, han er lige der. Han er lige der. Det er ham. Nej, men hvad så? Hvor dreng? Der var en anden lige der. Så er der Mads. Du skal ikke væk. Fuck, det var ham der. Nej. Nej. Han havde lige nappet en æske. Ja. Det gik. Eller? Der er nogen, der er 2 stykker hernede. Der er en, der kommer op.